For nogle uger siden, der begravede vi min dejlige grønlandske svoger, Carl Peter. Det foregik op i en lille kirke i Himmerland, i Svenstrup. Kirke, som ikke er ret stor. Rigtig mange ville gerne have været med til den begravelse for at hylde Carl Peter. Men vi vidste på forhånd, der må kun være 25 i kirken. Det var så det, vi gjorde. Udenfor var der et tilsvarende antal, som så også fik lejlighed til at sige farvel til Carl Peter. Sådan har vi jo indrettet os i Danmark, men rigtig mange har sikkert været ude for det samme i forhold til begravelse osv. Og derfor smerter det og irriterer det at se, hvordan mange muslimer er fuldstændig ligeglade med at følge de anvisninger, der er fra myndighederne. Vi har set eksempler på 500 muslimer, som kommer til stede ved en muslimsk begravelse. Jeg tror, det var i Aarhus. Alle de her ting har jo åbenbart et eller andet forklaring på, hvorfor man så bare er ligeglad med myndighedernes anvisning. Og jeg læste så i Jyllandsposten, at det har noget at gøre med, at i den muslimske tradition, der gælder det om at være med til så mange begravelser som overhovedet muligt og røre ved kisten, sådan at vejen til paradis efter døden vil være noget nemmere, hvis man har deltaget i en masse. Så masser af mennesker kendte overhovedet og kender overhovedet ikke de mennesker, som de følger til graven, men de gør det altså alligevel, fordi det skulle give nogle point i forhold til paradis bagefter. Det er utilstedeligt, at muslimerne ikke følger de anvisninger, myndighederne gør, når vi andre gør alt, hvad vi kan for at bekæmpe corona på allerbedste façon, så er de bare ligeglade og laver deres masse begravelser. Det er utilstedeligt. Det må standse nu, og gerne med store bøder, og også gerne fængselsstraf, hvis man overskrider de her anvisninger.